Du skal lige fortælle mig, Lars, hvad er det for nogle mærker, du handler med i campingvogne, i nye vogne? Ja, altså, vi sælger jo Hobby, og så sælger vi Fendt, ja. Og sælger Cavalier, ja. Og sælger LFC også. Ja. Og så har vi kommet lidt forhandling også. Okay. Så der er alle muligheder? Ja, der er alle muligheder. Det er okay. Hobby, det er vores største mærke. Det er det, ja. Vi sælger allerflest af. Og vi har i år rigtig mange hobbyer, der skal afleveres her til foråret, som er købt forud. Og så har du alle andre mærker i brugte vogn. Ja, der tager vi alt ind, ja. Det ser jo flot ud, når man ser rækkerne holde her. Ja, der står rigtig mange værkstedsvogne også, som ja. Faktisk lige forvirrer billedet lidt lige i øjeblikket. Men her kigger jeg jo over på ja. Mange ja, ja. Af de nye. Ja. Ikke? Hvordan er det gået med Cavalier? Jamen, Cavalier har været i stigning. Og det er jo i takt med, at hybridbiler, der bliver solgt flere og flere hybridbiler, som ikke må trække mere end 1200-1300 kilo. Ja. Og der kan vi jo se, at det er de kunder, der kommer ind til os. Så går de efter ja, det gør lette de, vogne. De går efter lette vogne, ja. Og der er Cavalier jo rigtig stærke ja. Til en super god pris også. Ja. Hvor de får rigtig meget vogn for pengene. Ja. Man kan se, at den lille Alpe 350 der, det er jo... jeg har lige fået den hjem i går, så jeg har ikke engang nået at låse den op. Nej. Jo, den er sgu låst op. Ja, der er ikke ben. Det er faktisk både en dobbeltsengsvogn og en enkeltsengsvogn. Nå ja, det meget interessant til en meget lav vægt. 600 kilo i egenvægt. Ja, hvor der kan stå et bord her. Hvor der kan stå et bord, ja, lige præcis. Det runde bord ved ja. Sengen. Ja. Der er varme i den, der er toiletrum, der er køkken i den, der er køleskab. Der er det hele. Der er det hele. Den forventer vi os meget i dag. Og hvad siger du, den vejer? 600 kilo i egenvægt. Lidt over 600 kilo i egenvægt, ja. Det kan alle køre med jo. Alle kan køre med det. Ligegyldigt om det er ja. Elbiler eller almindelige ja. Små personbiler. Præcis. Den forventer vi os meget af, den her. Hvad ligger sådan en på i pris i rundetal? Jamen, det er 100.000. 100.000? Ja. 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 Så har du en ny vogn. Ja. Ja. Og det gode ved den, det er, at den har stabilisator, en 3-ton stabilisator. Den har støddæmper. Den kan tempo 100 godkendt, så man kan bare drøne det igennem Tyskland. Og serviceklap, der er alting. Der er serviceklap, ja. Ja. Den er jo ikke skravet, der er, nej, der er varme, der er alt i den. Man får super ja. Meget vogn for pengene. Ja. Der er også den nye enkeltsengsvogn fra Alba. Jo. Det er jo altså, det er virkelig et sindssygt program, de er kommet med. Queensbed. Altså en Queensbed-vogn til 130.000, det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, hvor jeg bare tænker, hvordan fanden kan de lave det? Det er virkelig, virkelig en skarp pris. Fortæl lige Queensbed. Hvad det betyder? Undskyld, queensbed, det er en dobbeltseng i midten, hvor man selvfølgelig sover ved siden af hinanden, men så kan man stige ud på hver sin side og så gå ind. Så man kan gå rundt om. Hvis man skal op om natten ja. Og tisse eller sådan noget, for eksempel, ja. Eller ud og gå en tur, eller hvad man har lyst til, jamen, så ja. Behøves man ikke at lige kravle over den nej. Anden. Og det er nemt at ræge sengen. Ja. Queensbed-modeller, altså dobbeltseng i midten-modeller, er jo et stigende marked. Det var jo gamle dage, der var det ja. Kun store vogne, ja. Som havde sådan noget, ikke? Præcis. Og der ja, får man det her for cirka 130.000. Det ja. Er meget billigt. Skal vi lige undskylde, der ikke er lys og noget, men de lige kom ind ad døren. De er lige kommet ind ad døren, ja. Men når folk kommer og kigger, så er de klar. De er selvfølgelig velkommen til at komme ja. Og se dem her. 64 er også en god størrelse, ikke? Præcis, ja. Og lav egenvægt. Men så går du over den dyre afdeling her. Ja, altså vi har tysk, jo... Tysk luksus. Ja, Fendt, som er verdens bedste kvalitet. Nummer 1. Er det til den unge pige i huset, der er med? Ja, lige præcis. Der har de sgu deres egen indgang. Det er så smart. Lige præcis. Ja, det er meget sjovt. Der er ja. Dobbeltsengen, der er i fronten, ja. Og så er der plads til, at du kan slå den op, og der er cykler eller et, hvad ved jeg. Ja, præcis. Eller barnevogn. Ja, eller barnevogn, ja. Hvis den kan komme ja. Ind. Ja. Men det er jo luksus, når vi siger Fendt jo. Altså, Fendt er luksus. Ja, det er stort vindue i og sådan noget, ja. God kvalitet, og ja. Folk, der har kamperet i mange år, ønsker sig en Fendt. Ja. Og det gør de simpelthen, fordi at kvaliteten den er... Altså det ypperste, man kan få. Den er super. Du har testet hver det eneste år der, til at være... Er der ben nede? Ja, det er der. Til at være den bedste kvalitet, og det ved folk også godt. Og det kan man også godt mærke, når man kommer ind og rører ved tingene. Ja, ja, man kan sagtens se de det. De vejer selvfølgelig lidt mere, men dem, der ja. Køber sådan noget som det her, de her biler, de der har typisk må trække 2 tons. Vinkelkøkken, ja. Stor rundsæde grue. Ja. Rigtig. Den går hele vejen rundt her, ja. Kan man sige. Ja. Lækker kvalitet. Ja, der er noget for flot. Smag. Ja. Tyskerne er dygtige. Meget dygtige, ja. Men du, der er mange, når jeg lige kigger her. Du, så er der en hel række Fenderholdene, og så er der en hel række Cavalierholdere, ja. Der holder mere over. Ja, men jeg har faktisk ikke ret mange Fendt på lager lige i øjeblikket. De kommer jo hjem løbende nu ja, her. Ja, ja. Vi har jo bestilt, så vi kan få hele året. Ja.
Men Cavalier, der de begynder at komme hjem nu. Ja. De nye hobbyer har jo fået et kæmpe løft udvendigt. Der er ikke ben nede, vel? Nej. Nej, der er ikke den, der er solgt den model her. Har fået et kæmpe løft udvendigt. Ja. Smart design. Blev lavet, synes jeg, lidt mere ungdommelig. Jeg lys og venlig indvendigt. Ja. Det der kendetegner hobby, det er jo kæmpe køleskab. Ja, det kan flot. Kvaliteten er blevet super god på hobby i dag. Jeg tror sgu, de har været lærende i Fendt. Ja, det er det samme ejer. Det er samme ejer, det er rigtigt, ja. Så det, men det er jo fint, når sådan noget smitter af. At, ja, det er det, ja. Fendt har altid været kendt for kvalitet. Ja, ja. Men hobby nærmer sig det. Det gør det virkelig. Ja. Men hobby har jo altid været sådan familiens campingvogn, kan man sige, til fornuftige priser, masser af udstyr. Ja. Priserne er kommet en lille smule op på dem, men det er også grundet bedre kvalitet, langt bedre kvalitet. Den her kan jeg se, der er også Queensbed i, ikke? Der er Queensbed i også, ja. Og alt hvad vi får hjem med Queensbed for hobby er næsten solgt. Ja, nå. Ja. Og vi kan jo slet ikke få flere vogn, alt er udsolgt. Er det 2,5 meter den der? Nej, eller 2,30? 2,30. Kun 2,30? Ja, 2,30, ja. Det er meget lækkert. Ja. Det kan jeg da godt lide. Det er nogle gange lige svært at se forskel, hvad... Ja. Jeg synes, det er en pæn vogn. Meget pæn vogn. Ja.